Hey, jeg viser jer lige et lille hurtigt lick, som I kan lege med. Det går i 5. Stikkingen skriver jeg ned under YouTube-videoen, og ligget det lyder sådan her. Og når man gentager det, så lyder det sådan her, som jeg gør. Det er det, jeg gør med det. 4. Det er lidt sjovere at spille, synes jeg, når det går hurtigt. Det er også fedt at trivialisere, synes jeg. Det giver en lidt mere nøjerne feel til det, og det er lidt sværere, synes jeg, at få ind under huden. Men det er fedt, når det ligger der, og det lyder sådan her. Fedt lille lick. Nogle gange spiller jeg et ekstra slag på stacket, eller hi-hatten, og et ekstra slag på gulvtommen, som gør, at det kommer til at gå i 6. Det lyder sådan her. Og det er meget fedt. Det er meget fedt at smide ind i sine gentagelser af det, fordi at, så lyder det ikke som om, det er meget let komme til at lyde som om, at man bare gentager det, hvilket man jo også gør. Men hvis man lige spiller den her 6 inden midt i, så fucker det lidt op og får det til at lyde lidt mindre maskinelt i det. Jeg kan prøve at spille noget. Ja, I kender det. Det var det. Tjek det ud og find på jeres egen version af det.